Du ved, uddannelse er altafgørende for din succes. Men uddannelse af medarbejdere er dyrt og besværligt. Der skal findes en dato, hvor alle medarbejdere kan. Der skal bookes en underviser, findes lokaler med plads til alle medarbejdere og med de rigtige faciliteter. Til sidst skal du have samlet alle dine medarbejdere på den aftalte dato og det aftalte sted. Dette i sig selv er krævende, men der er én ting, der er endnu værre. Du tjener ingen penge, når alle dine medarbejdere er på uddannelse. Hvad nu hvis? Dine medarbejdere kan tage deres uddannelse døgnet rundt. De kan tage den lige hvor de vil. På kontoret, i bussen, derhjemme, i butikken eller måske i flyveren. For alt undervisning ligger online, så det kan tages på en PC, Mac, tablet og smartphone. Om du køber 1, 12, 100 eller et helt andet antal er helt op til dig. Du sender blot en kursuslicens til dine medarbejdere, og så er de i gang. Og du får ovenikøbet besked, når den enkelte har gennemført kurset. Lige en ting til. Det er ikke 2, 5, men over 9 gange billigere end den klassiske instruktørundervisning. Whistler Academy.